Hej alle sammen, og velkommen tilbage. Det er episode 2 af Golden Packs, og reglerne blev sagt i episode 1, så hvis I gerne vil reglerne, går I bare tilbage i episode 1. Og det her, det er stadig featured, og det er, jeg har bare opnået 4 videoer i stregen, tror jeg. 3-4 eller sådan noget. Fordi jeg har opnået lang tid, undskyld, og så nu boller jeg bare min YouTube-kanal med videoer. Så med første pakke starter vi ud, der ikke har været særlig godt, men lad os nu se, hvad det bliver. Ja. Jeg ved ikke lige, hvorfor den har den her lille ting. Hvad fanden laver der? Men det er der ikke på min iPhone. Det er der faktisk kun her på min mobil. Okay, anden pakke får vi og Peppe. Jeg kan godt lide Peppe. Haters gonna hate. En Peppe and I are gonna eat a cake like a mouse. Det er mit theme, eller hvad du vil sige. Den tredje pakke bliver ikke særlig god. Men som sagt, så hvis det bliver rigtig dårligt i alle 5 pakker, så laver vi en ekstra pakke, hvor vi kigger på skærmen. 4. pakke, Benatia. Vi laver lige en ny regel. Hvis ikke vi får over 85 rated, så laver vi en ekstra pakke. 85 rated eller over. Så, og det er det 5. pakke, hvis vi får en 85, så skal vi, ja. Mandanda. Så tager vi en ekstra pakke, og der må vi ikke kigge. Det er det mest spændende, sker. Og det var sådan her, jeg fik Sanchez. I inform. Hvad fik vi? Nogle coins. For soon. Og vi fik Gary. Det var ikke den bedste episode, og ja. Tak fordi I så med alle sammen, og vi ses i den næste episode.